Den her stafet har krævet overbredelse, koordinering, kreativitet, samarbejde, og det er noget af det, vi lærer, vi er rigtig, rigtig gode til. Og uden de egenskaber, så var den ikke landet her hos dig i dag. Og igennem alle de byer, der har været i, der har der været mødt med glæde og varme til lærers arbejde. Det har været engagerede mennesker, der har stået igennem hele processen, igennem lærerstafetten her. Indeni, der er der en nøgle også, og der er flere nøgler, du også får overragt. Det er et symbol på, at vi gerne vil lukke til på skolerne. Vi vil rigtig gerne ind og undervise. Vi brænder for at undervise. Igennem byerne, der har det også været forskellige måder, at det er blevet overragt på og bragt videre. Og det er også et symbol på, at de lærer, at vi er forskellige. Vi er forskellige ressourcer i de forskellige byer. Og derfor har det også været forskellige måder, man har taklet den her opgave på. Men et af fælles, det er, at vi brænder for folkeskolen og brænder for den gode skole. Og selvom du nok ikke vil diskutere eller så udtale om det i dag, så har vi jo nok en fornemmelse af, at den her konflikt, den ender med en eller anden form for regeringsindgreb. Og uanset hvordan den så ender, så har vi et budskab om og et ønske om, at I her på Christiansborg vil kigge ud i den danske befolkning og se, hvad det er for nogle fantastiske tiltag, alle lærere i hele Danmark har lavet de sidste par uger her. Det her det er bare et eksempel på, hvad vi har lavet. Og vi håber også, at I vil lytte til det, som vi lærer, vi kan, og at det vil blive et balanceret indgreb, der også tilgodeser os lærere. På den måde tror vi simpelthen, at vi får det mest frugtbare samarbejde fremover. For vi vil rigtig gerne den danske folkeskole, men vi vil også gerne blive hørt. Ja. Så vil jeg godt sige tak. Jeg synes, det er et fantastisk initiativ. Jeg synes, at det er godt, at de, udover det, I har været igennem hele vejen, og de budskaber, der er her, valgte at skrive til mig og spørge, om de måtte komme og overlevere dem også med at sætte de ord på det. Fordi det betyder faktisk også meget for mig. Fordi det giver også en anledning for at kunne sige til jer, at hvis der er noget, jeg virkelig har dyb respekt for, så er det den folkeskole, vi har, og det er det arbejde, vi laver med vores børn. Det håber jeg også, når vi når på den anden side af konflikten, at vi kan nå tilbage til at snakke om, hvordan vi udvikler folkeskolen sammen, fordi det er faktisk hele grundtonen i det, som vi vil reagere med vores folkeskoleudspil, og vi ved, at vi har kunnet gøre det sammen med jer. Og jeg kommer jo trods alt ud nogle gange på skoler, og derfor ser jeg jo også det meget kompetente arbejde, der sker ude på skolerne, og som jeg kan høre, at der også står noget om her. Og det synes jeg er vigtigt for mig at sige til jer, også selvom der er en konflikt. Altså jeg synes, det er super ærgerligt, at det endte en konflikt. Det skal ikke være nogen hemmelighed, det har jeg også sagt rundt omkring. Det ville have været fantastisk, hvis man kunne have landet en løsning, der var forhandlet. Og nu står vi så i den her situation, og det som jeg håber, jeg kan være med til, om ikke andet, det er, at på et eller andet tidspunkt efter konflikten, at vi slår kræfterne sammen i forhold til at bygge op, fordi selvfølgelig er der skov, der skal klikkes over det her. Det er super ærgerligt. Men jeg synes, at det, at I er kommet hertil med det positive budskab og fortælle, hvordan I arbejder, og hvad I har lavet, ikke bare i de 14 dage, konflikten har varet i øvrigt. Det er jeg virkelig glad for, at I har gjort. Det er sjovere, end at møde lærer, der buer. Ja, så, og vi håber også, at du giver tid til at læse i den, fordi det er nogle fantastiske indlæg og underskrifter og tegninger, der er lavet i den her. Ja, det vil jeg godt sige. Jeg tog imod den i går i formand for Slagelse Lærerkreds. Jeg valgte at komme ind i bus og tog imod den, og sad i aften og kiggede, når det var virkelig rørende at sidde og læse og lære fra hele landet, at de tænker ligesom jeg gør, og vi har fået det her til at gå om. Kender ikke hinanden på forhånd, at det er det samme, og vi er rigtig enige om rigtig mange ting. Katrine og jeg, vi snakker utrolig meget sammen de sidste par dage, men vi kendte ikke hinanden, som Katrine siger før den her. Men det her, det er, at vi står sammen om det her, og det gør hele Danmarks lærer. Ja, det er tydeligt. Og det er et bevis der på, at det er alle, der står sammen omkring det her. Og det er også derfor, det kunne lade sig godt, at vi har fundet tovholdere i byer hele vejen. Vi har haft en Facebook-gruppe, hvor vi har samlet alle kræfterne. Og alle har spillet ind og gjort et kæmpe stykke arbejde for at få den her herovre i dag. Men det må jeg gerne hilse baglæns, om ikke andet via jeres Facebook-gruppe, at til alle dem, der har været involveret. Det mener jeg helt oprigtigt. Det er rigtig glad for, at I har gjort. Og det er også vigtigt for mig, at de på den måde går direkte ind til det. Det er sådan en skole, jeg vil have med alt det, som jeg har til. Så tak. Nu jeg kunne se, hvor mere. Nu var jeg jo bare nysgerrig. Det er billeder fra... Ja. Det er stafetten fra Sønderjylland. Okay. Da vi satte den her i gang, så kom den ned fra Sønderjylland og sagde, hey, må vi ikke være med? Ja. Vi havde ikke lige med i planen, at den skulle ned,
at runde Sønderjylland. Så de satte noget i værk dernede, og så Ja. mødte de op til Middelfart og mødte vores stafetter deroppe. Så den her, det er den, der har været hele vejen. Nej, det er Sønderjylland. Den er kommet fra, den er det sidste stykke vej. Bogen har været hele vejen. Bogen har været, okay, så det er stafetten, og så er der kommet Et par stykker til. et par ekstra Så er det nøgler fra Skanderborg. Nej. Det er dem, der har fulgt med bogen rundt. Okay, og der er også en nøgle, der er i bogen. Ja. Det er en del af nøglerne. Ja, den første nøgle startede. Altså, satte I på morges. Jeg håber, at I meget, meget snart kan være på skolerne igen, og ikke være nok out. Det interessante ved den her konflikt er, at debatten faktisk er ved at være rigtig kvalificeret. Altså man kommer også ind til kernen. Der er jeg glad for den danske model i øjeblikket. Den har vi måske bedre, end jeg troede på 14 klassen. At vi faktisk får nogle rigtig interessante, de rigtige ting frem. Ja, kernen er. Godt. Ja. Tak igen. Selv tak. Selv tak. Jamen, det var så lidt rygsækken, er det også min? Det er også din. Ja, Jamen, det er jo... det er skoletasken. Det er fra en gang, vi har også nok ind i 10. klasse. Ja, det er simpelthen skoletasken. Katrine, kan du få lov at tage et billede Ja, sammen med men dig? så er det